Blodprop i hjernen er en hyppig og alvorlig sygdom, der rammer 12.000 danskere hvert år. Det er den tredje hyppigste årsag til død i Danmark, og det er den hyppigste årsag til handicap hos voksne. Men heldigvis har vi en behandling. Kraftig blodfortyndende medicin kan opløse blodproppen og gavner op mod 30% af dem, der får behandlingen, så de får et mindre handicap. Men ikke alle kan behandles. Den hyppigste årsag til, at vi ikke kan behandle vores patienter, er, at de vågner med symptomer på blodprop. Medicinen skal nemlig gives mindre end 4,5 timer fra symptomen start, og hvis patienterne vågner med deres symptomer, er det ikke til at sige, hvornår symptomerne begyndte. EU har finansieret et forskningsprojekt, hvor man ved hjælp af avanceret MR-scanning kan afgøre, hvornår blodproppen har ramt. Dermed er der en god chance for at kunne hjælpe disse patienter alligevel. Forskningsprojektet kører på 60 forskellige hospitaler fordelt på 6 europæiske lande. Symptomer på en blodprop i hjernen kan være en lammelse i den ene side, taleproblemer eller synsproblemer i den ene side. Hvis du vågner med disse symptomer, har du mulighed for måske at komme med i vores forskningsprojekt. Hvis du eller dine pårørende får disse symptomer, er det meget vigtigt at komme på hospital med det samme. Ring til din egen læge, vagtlæge eller 112.